alle sammen. Velkommen til en ny Sims-video med Arnold, Justin og mig. Tilt. Ja, Arnold er taget på arbejde, og Justin skal til at have et arbejde. Vælg en karriere til Justin. Han skal være kriminalbetjent. Det bliver sjovt. Officer Justin. På grund af arbejdslivpakken kan jeg tage med ham på arbejde, og det er mega cool. Jeg elsker det. Okay, han starter først næste dag, men det er nok også meget normalt. Men så vil heller ikke på jobsamtale, og så går lige ind og overtager jobbet. Jeg får dem altid til at arbejde hårdt, fordi så kommer de hurtigere frem i karrieren. Og nu skal Justin lige øve lidt på pianoet. Hvor er du dygtig! Hvad er det? Har I alkohol i køkkenet, Justin? Okay, det er barn. Det er nok normalt. Wow! NerdCon er i byen! Vi skal mega meget til NerdCon og bygge raketter og møde damer til Arnold. Det bliver mega fedt. Okay, hvorfor kan jeg ikke trykke her? Jeg skal derhen. Okay, jeg får ham lige derhen. Så er vi kommet til NerdCon, og der står en levende statue. Og der er en masse damer, der er til Arnold, kan I se, han burde virkelig være her. Jeg bliver også nødt til at få ham til at pjekke fra arbejdet. Han har ikke tid til at være på arbejde, når han skal gå og score. Vel? Vel? Skal vide, om det er et job, man kan være en statue. Og så går han bare lige, når Justin kommer. Rude much! Justin, der er raketten. Byg den. Byg... Vent, okay, den er allerede bygget. Men der var en platform ved siden af. Den skal han bygge på. Eller du kunne gå hen og købe souvenirs. Prut om prisen først, fordi så får vi alt billigere. Og vi vil jo gerne have alt billigere. Hvorfor er der så mange kvinder her, Arnold? Får vi billigere? Du presser virkelig citronen. Okay, du får 25% rabat. Køb bare til rabatpris. Ja, og så køber vi en hel masse fyrværkeri, som vi kan fyre af fra penthouse-lejligheden. Kommer der en anden kunde? Ja, så træder Justin lige fremad for at vise dominans. Hey, her er det mig, der køber. Jeg bestemmer her. Okay. Kom så med de varer for filen, tak. Cylinderraket. Okay, jeg behøver ikke en Emilie snekugle. Fyrværkerikarusel, gnistfontæne, boblepipe. Hvorfor? Ja, okay. Stjernekaster, masser af stjernekaster. I. Så kan han lege med stjernekaster. Køb en NerdCon t-shirt. Arnold, han vil helt sikkert bare tage den på. Seriøst, han skal altså komme herhen. Jeg bliver nødt til at få ham til at tjekke, selvom hans chef nok ikke vil kunne lide det. Måske skulle han slet ikke have et job. Nu får jeg Justin til at bygge videre på den der raket sammen med hende. Og så får Arnold til at gå tidlig hjem fra arbejde. Det bliver han simpelthen nødt til. Altså, han kunne egentlig også bare arbejde hjemmefra, fordi han arbejder med sociale medier og sin blog og sådan noget. Så det kunne han godt bare gøre hjemmefra. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sendte ham på arbejde i dag, når der er freaking NerdCon. Jeg vidste ikke, der var NerdCon, da jeg sendte ham på arbejde. I swear. Så nu kommer han snart. Åh, lille Arnold er stresset et arbejde. Det skal nok gå. Alt sammen. Justin har fået raketvidenskabsfærdigheden. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Okay. Arnold, gå hen og tag en festival t-shirt. Han er her allerede. Han var meget hurtig til at komme hjem fra arbejdet. Damn, Arnold! Looking sharp in that NerdCon trøje her. Og så snakker han med en gravid lama. Hvorfor bruger han tid på en, der allerede er gravid? Arnold, hvad laver du? Fortæl en vittighed om pi. Okay, selfie! Freak much. Ah, jeg elsker, at man skal tage selfies af dem. Altså, for dem. Fordi det kan de ikke finde ud af selv. Eller det kan de godt, men hvis man tager dem på den her måde, så bliver de gemt i deres inventar, og så kan man hænge dem op på væggen. Ja. Yeah. De kan have mange ting i deres lommer, de simmer. Der går en episk lama i baggrunden. Der er Mikko Øje. Mikko Øje vil Arnold rigtig gerne score, for han har ikke rigtig haft held med hende før. Så spøg om Juhu i rumskib. Yep, way to start a conversation. For hende nu. Wow, han er sur, men hans lama-kostyme er pænt, så det er okay. Yay. Der går han igen. Okay, Arnold rejste op og snakke med Mikko, okay? Okay, eller bare blive siddende og få hende til at snakke med skrald. Er det ikke også altid sådan, I hilser på folk ved at snakke om skrald? Mens der sidder en sur lama og joiner jeres samtale.
Hvorfor er han overhovedet den med i samtalen? Og Justin står bare og bliver skræmt af en rumraket. Flyv op i den. Det vil jeg gerne se. Okay? Det er faktisk lidt trist, man ikke kan flyve med dem op og blive venner med rumvæsener. Det vil jeg gerne. Hun ser interessant ud. Hende skal vi lige snakke med, okay? Ej, nu går hun. Du er for langsom, Arnold. Så står de lige der og snakker og har det interessant. Hvorfor har hun det der på hovedet? Æv! Æv, lame! Der står en lame i min dame. Flyt dig! Hallo, jeg flirter med hende. Du skal ikke blande dig. Ah, gå væk. Smut. Tak. Tak. Var det så svært? Hvad laver hun i baggrunden? Nu går hun med den sure lame. Okay, de kan simpelthen diskutere, om 1000 bjørne i myrestørrelse er stærkere end en myre i bjørnestørrelse. Hvad? Okay. Okay, Arnold har lige droppet de der markedskvinder, for de er simpelthen for besværlige. Men nu er deres nabo kommet over. Hun har faktisk født en af Arnolds børn. Så hvorfor ikke få hende til at gøre det igen? Altså, you know you want it. Prøv at få barn. Yes, og Justin, hvad laver han? Ja, interessant liv. Justin, gå ud og spil guitar i stedet for. Øv dig på din guitar, så du kan spille for din kommende kæreste. Åh, Arnold, det der, det er sødt. Åh, hvor er det fantastisk. Så fantastisk. Venner, jeg hopper. Tak, det var på tide. De der lyde dog. Okay, jeg regner med, at hun tager hjem nu, så Arnold kan bare lige gå ind og skrive på sin blog, så han kan underholde sine følgere. Okay, så nu har jeg en 125 følgere. Okay, Arnold prøvede lige at invitere en til at hænge ud, men hun sover. I guess you can't get no booty call after midnight. Like he cares. Han skriver da bare sms'er til alle sine venner. Ja, yeah, for dem har han nemlig mange af. Se det, Inge og Finn! Det er åbenbart nogle af hans børn. Ej, der var flere. Julie, Gerda. Ej, jeg skulle lave en episode, hvor han bare tog ud og møder alle sine... Ip! Børn. I. Det har Arnolds børn indtil videre. Finn, Ip, Inge, Gerda, Julie. Jeg har altså ikke givet dem navnene, okay? Han ringer til en for at spørge, om hun kan komme, og han har tydeligvis en samtale med hende. Ja, så hun er altså vågen klokken også. Så står der filmen, hun sover. Han har lige haft en samtale med hende. Så står det lige at bonde over burger og underbukser. Interessant mandesnak. Han har lige inviteret Miko over, og det første, han gør, er at give hende en rose. Og en tag imod den! Yes! Endelig har de et romantisk forhold. Justin skal på arbejde nu. Vi er med ham på arbejde. Og det er simpelthen ikke tid, så jeg skal slutte den her video lige om lidt. Send alene i dag, så skal tage med ham næste gang. Arnold bare arbejde hjemmefra. Zorbo. Ja. Hey, stop being hell. Let's offer to Justin right there. Whoop, whoop. Okay, det må jeg lige dele på Twitter. Flash news! Arnold tænker på Juhu. Er I ikke chokeret? Og Miko snakker bare om fluer. Okay, de vil ud af Juhu i boblebadet, så bare gør det, okay? Okay, det her er måske lidt stort, men han giver Miko en nøgle til lejligheden, fordi det er en af hans missioner. Men hun gik alligevel bare ind i lejligheden før. Okay, de kysser, så nu skal de bare ud af de der boblebad. Få et barn i boblebad med Miko. Okay, ja, med dem, der hopper ned i boblebad, slutter jeg videoen af. Tak fordi I så med. Husk at synes godt om at subscribe deroppe i hjørnet, hvis I... vil følge med i fremtidens videoer. I næste afsnit er der jo en, der har vundet den der konkurrence om at blive Justins kone. Hvor jeg så laver en af jer i Sims, som flytter ind sammen med Justin, og så bliver Justins kæreste.
følge med i det. Vi ses i næste video. Hej hej.